Hvad forventer du af 10. klasse på Marianne skole? Det ved jeg ikke, altså sådan nogenlunde samme år som 9. faktisk. Bare sådan lidt stille og roligt, ligesom det er nu. Så men ikke sådan det helt store, bare det samme igen. Og hvad med undervisning? Jeg tror, det blev lidt anderledes, fordi at, nu blev lærerne jo skiftet ud. For altså, jeg har jo haft en klasselærer siden først, så skifter jeg jo lige, når jeg går i 10. og sammen med matematiklærer og alle de andre lærere, så det blev sådan lidt anderledes med lærerne. Men jeg tror altså sådan, undervisningen bliver det samme, bare med andre lærere. Okay, hvad synes du om 10. klasses fysiske ramme? Eller sådan af? Du har arbejdet der. Ja. Hvad synes du om lokalet og hvad det ser ud? Jamen, altså, jeg kan godt lide lokalet. Det kan de fleste på min klasse faktisk, fordi det er så stort, og der er masser af plads derinde. Så det er et godt lokale. Men det vi har nu, det er meget bedre. Hvad synes du så om undervisningen generelt på Marianne skole? Jamen, den er fin nok. Altså, hvis du har brug for støtteundervisning, som matematik eller engelsk, så kan du jo få det, så du kan bare spørge om det. Så det er jo så enkelt, det er jo. Hvad synes du om undervisningen på Marianne skole? Jeg synes, undervisningen er god i forhold til, hvad jeg er vant til. Jeg synes, lærerne er gode til at forklare og sådan noget, men vi følger bare bedre med. Okay, hvad synes du så om lærerne her? Igen det der med, at de forklarer meget bedre. Jeg synes, de er gode til sådan at komme rundt om alle elever. Hvad forventer du af dig selv i 10. klasse år på Marianne skole? Jeg forventer, at jeg rykker mig, hvilket er grund til, at jeg har valgt at tage 10. klasse. Da jeg forventer, at jeg forbedrer nogle karakterer og vil gerne have nogle nye venskaber og sådan noget. Okay, hvad synes du om klassens fysiske rammer, altså vores lokale og projekter og de her ting, her? Jeg synes, lokalet er lidt småt, og det kan godt blive lidt varmt, men udover det, så synes jeg, lokalet er hyggeligt. Det er fedt det der med, at det sådan er, tustavl, og det ikke er kridt. Det kan jeg godt lide.